skoven er bare der, hvor vi kommer. Der er fuglefløjt, og der er grene, der knaser under fødderne. Og selvom man har en fornemmelse af, at vi er langt væk, så er vi jo bare rigtig tæt på byen. Jeg kan tage et tog, og jeg kan køre hurtigt i bil. Jeg havde jo svoret, at jeg aldrig skulle tilbage til Årslev. Men da vi så fik børn og skulle købe hus, det kom bare så naturligt, at vi skulle tilbage. Og det har vi ikke på noget som helst tidspunkt fortrudt, tværtimod. For os der betyder det rigtig meget det der med, at man kan have et netværk. Og det har vi fået herude i Årslev. Den her skole, den blev for nogle år siden kåret til en af Fyns bedste skoler. Og jeg kan give mine børn det, at jeg fik, da jeg var barn. I stedet for at køre hjem fra skole, så kørte man hjem til sin mormor og morfar. Vi har mange mødesteder i Oslo, men for mig er Polymeren det mødested, hvor jeg er sammen med andre fra byen. Folk er simpelthen bare så søde ved hinanden hernede. Der er opstået rigtig mange gode venskaber. Jeg har selv fået en rigtig, rigtig god veninde, og vi havde aldrig lært hinanden at kende, hvis det var, at det ikke havde været for Polymeren. Vores base er i Årslev. Jeg kan ikke se mig selv andre steder.